Og jeg har sat to af drivkræfterne bag det her projekt stævne, og det er kunstneren Peter Pitsch og byudvikleren Annelise Becker, der begge to har været med til at få det her til at ske, at få farvelagt gaden her, Store Kirkestræde. Vil I ikke fortælle, hvad var baggrunden for, at I gik i gang med det her projekt? Nu har vi haft mange idéer rundt omkring, hvordan vi kan lokke folk hertil til vores område, Latinakvarteret, som vi kalder det. Og det er en forening, som startede for mange år siden. Og så fik nogle idéer, at vi kunne lave sådan et street art projekt og male gerne, fordi det var lidt kedeligt, som du også lige har beskrevet med det gråsten. Og jeg synes, det blev rigtig godt resultatet. Og det var en samskabelsesprojekt, hvor flere har involveret, været involveret. Vi har haft Multicenter Syd med Frøjt Hjerpe, deres elever, det hedder nu FGU. De har været med til at male gerne, og vi har haft en sponsor, der var Color Plus, en lokale malerforretning. Og så har kommunen involveret, naturligvis, vi skulle have tilladelsen, og de har også lige fejret vejen, før vi gik i gang med projektet. Og vi har haft, hvem var det ellers med? Nu har jeg lige læst lidt. Hvem var der med? Mælerlag, naturligvis. Mælerlag, det er meget, meget vigtigt. Det har også været involveret i det. Mm. Og I fortalte lige før, at det var et nærmest eksemplarisk samskabelsesprojekt. Mm. Yes. Ja. Det er virkelig sådan et skoleeksempel på samskabelse, fordi vi har alle sammen en del af det i det, altså en interesse i det, og vi har været afhængige af hinanden i den her projekt. Altså det her projekt var ikke lykkes, uden at vi alle sammen deltog. Så det er virkelig sådan et klassisk samskabelsesprojekt. Og det startede egentlig med, at vi ikke fik den nye gadebelægning, vi havde håbet på, men så derfor så blev vi nødt til at gøre noget andet. Og så fandt vi på, at så ville vi male vores gader i stedet for. Mm. Og kommunen, hvad bidrog de med? Altså kommunen, jeg har brugt for tilladelse, og det gik meget hurtigt faktisk. Altså det var kun få dage, så fik vi tilladelse på plads. Men alt baseret på det, at egentlig skulle det opgraves, gerne skulle opgraves dengang. Men så bliver det alligevel skrinlagt for nu, ja, og så fik vi lov til at lege lidt med farverne her på gerne i stedet her. Så kommunen var hurtig med tilladelserne, og du lavede en visualisering, Peter, eller en collage, som viste, hvordan det ville blive. Så man kunne sige i forvejen, hvordan det bliver til, og det var positive responser. Ja, og den lokale malerbutik kom med malingen. Den sponsorerede de. Ja. Og FGU Lolland Falster, de stillede med malerelever. Netop. Ja. Og Maler Vesterlaget var rigtig gode. Det er dem, der skaffede kontakten til Color Plus, som er deres leverandør. Og de var også rådgiver for os i processen. Ja, deres ekspertise har også haft et stort betydning for os. Og det kom også til dels, og så sagde for at hjælpe lidt til, altså det var nogle ting, der skulle laves. Og det var godt for os. Og så lavede I projektet i, det tog nogle dage, fortalte I, 5-6 dage, er det rigtigt husket? Samlagt, ja. 5-6 dage. Ja. Det skulle afspærres her, og naturligvis skulle man i forvejen forholde sig til det. Der er ikke så meget plads rundt omkring, når man afspærrer et helt gade, så vi tænkte, hvordan skal vi lave det? Det skal altså ikke være for kompliceret, og det handler mest om det der indtryk, man får ved at sætte det forskellige farver sammen, og samtidig skal det hænge sammen med det huse rundt omkring. Ja. Og hvordan har borgerne taget imod projektet? Faktisk, det har de taget fint imod. Ja. Og det her, at vi kunne mærke, at vi har fået en øget opmærksomhed på gaden, og vi er blevet vores navn Latinakvarteret, det er netop blevet italesat folk. Borgerne bliver her længere tid, børnene elsker at komme ud og lege. Ja. Så vi har fået en butik eller en gade med liv i. Hvor det før måske var en lidt en gennemgangsgade, så er der lidt en gade, man søger hen og kan sætte for noget. Vi har også stole og bord udenfor en butikker, så det er sådan en lang café. Hvis vejret er rigtig godt, så kommer folk forbi, og så kan man sætte alle steder rundt omkring, og vi stiller nogle planter op, og børn det leger enkelrute på det her farve for ældre, og så det er meget hyggeligt egentlig. Og hvis andre byer får lyst til at lave sådan et projekt, hvad skal man så tænke på for at lykkes med det?
Altså man tænker naturligvis på det praktiske. Man skal også lige forholde sig til, hvilken oprør, der skal man område, der skal man afspære, og hvem skal være med involveret i det, hvor kommer pengene fra og tillærelser, og det skal være en koordineringsproces, før man går i gang. Men man skal ikke sige, altså det bliver nok for meget. Man skal bare gå i gang, kontakte folk, og så køre tingene af sig selv. Og det er det bedste ved det hele, altså den erfaring, jeg har haft. Det, at mange trækker på det i den samme retning, det gælder rigtig meget på en mindre by som vi gør. Ja, vi er rigtig gode til at arbejde sammen. Altså, Så skal man allerede have et godt samarbejde, før man begynder? Kræver det, at man kan finde ud af det, eller kan man også bygge det op, hvis man bare går i gang? Det er selvfølgelig smart, at man kan samarbejde, men det samarbejde var jo noget, vi byggede op i processen. Ja. Altså nogle ting, der man kan ikke forholde sig til det hele, altså det er så lidt uoverskueligt, altså nu kommer materialerne fra, hvad har vi nøjagtigt brug for, så hen ad vejen snakker man med folk, man siger, er der nok med 10 ruller, eller hvor mange bøtter har vi brug for, hvor mange liter maling og sådan noget ting, eller hvor med rengøring af gaden, og hvem kan være med til det praktiske, hvem kan komme til og hjælpe os til, og derfor var det godt, at vi fik fat i nogle elever fra Multicenter Syd. FGU, som det hedder nu, og det har hjulpet rigtig meget. Og vigtigst naturligvis Color Plus, den lokale forretning, som har sponsoreret. Vi brugte mange penge for at hjælpe til. Ja, så håber vi jo så, at en del af de elever får lyst til at kaste over malerfaget. Det er jo egentlig det, der var så fint ved det her projekt. Ja. Der er det både, at vi får vores skade udstrykket, men der måske er nogle unge, der får et skub og får lyst til at blive maler. Og hvor længe holder sådan en belægning her? Skal den genopfriskes? Det skal vi i hvert fald. Vi regner med, at vi gør det enten i år eller i næste år. Det kommer lidt an på. Nu har vi de der svære tider, hvor folk bliver lidt uden for byerne, fordi man skal ikke komme alt for tæt på hinanden. Ja, det er lidt besværligt. Så vi tænker på, at måske venter vi til næste år. Og så skal det friskes op. Eller vi melder noget helt nyt. Altså vi har det tilværelse på plads, hvis vi skulle gå i gang med det med noget nyt. Altså, men det skal altså trods alt være forholdsvis nemt at lave. Altså ikke så alt for kompliceret med alt for mange graffiti-agtige elementer. Bare som det er nu. Måske med nye former og fjælder. Ja. Har I nogle sidste bemærkninger, noget I ikke har fået sagt endnu om projektet, som folk skal vide her i Facebook-gruppen? Altså jeg synes, vi er naturligvis taknemmelig for alle dem, som har været involveret, alle de mennesker, som bliver nævnt i det her projekt. Og også synes jeg personligt, det er folk fra Nykøbing, som har været så positivt indstillet for det her, der er sket. Det synes jeg har en stor betydning for os også. Det der feedback, vi fik. Ja. Ja, og så bare kaste ud i det og tænke ud af boksen. Ja. Og trækker du også turister til, skulle jeg måske lige spørge til allersidst. Ja, det er jo det, det gør. Fordi jeg tror, at det er det mest Instagrammede spot i Nykøbing, og vi er jo i turistbrosyre, og vi er... så det er bestemt. Fantastisk. Tusind tak. Held og lykke med det fortsat. Mange tak.